Ja, vi har lavet den her opgave om abort, og vores problemstilling, den lyder således. Hvordan udviklede den provokerede abort sig i tidsrummet 1939 til 1973, og hvilken udvikling gik kvinderne igennem? Og først så lavede vi en kort redegørelse, og provokerede aborter, de har været forbudt siden slutningen af 1900-tallet. Dog fandt de stadig ulovligt sted. Og i 1930, der blev den første svangerskabslov så vedtaget, og det gjorde det muligt for kvinder, der var blevet voldtaget dengang, at få foretaget en abort. Og senere hen så kom den anden svangerskabslov i 1956, som så medførte, at hvis kvindens helbred var i fare, kunne hun også få en abort. Og i slutningen af 1900-tallet, den 13. juni 1973, der blev det så vedtaget, at man måtte få fri abort. Ja, og slutningen af 1900-tallet, det var jo sådan en slutning på industrisamfundet. Og i starten af industrisamfundet, der startede urbaniseringen. Og dermed der flyttede folk fra landet ind til byerne. Og industrisamfundet, det medførte så også, at kvinderne de kom på arbejdsmarkedet. Og derfor så kunne det også hurtigt blive et problem for kvinderne, hvis nu de blev gravide i en tidlig alder. For så kunne de ikke få den ønskede karriere måske. Og ja, man kan altså sige, at samfundet det også havde en indflydelse på holdningerne til abort, som begyndte at ændre sig. Og ja, så hvis vi starter med at analysere lidt på kilde 1, som hedder lovgivning om provokeret abort, så kan man sige, at kilde 1 det er en sekundær kilde, da kilden er fortalt fra en person, der ikke selv har været til stede. Men man kan også argumentere for, at det er en primær kilde, da der kommer citater med fra en person, der var til stede, da det skete. Og det er også en andenhåndskilde, hvis man argumenterer for sekundær kilde, og det er en førstehåndskilde, hvis man argumenterer for den primære kilde. Kilde 1 omhandler lovgivning fra 1866 angående provokerende abort og lovgivning om fri abort i 1973. Og det blev nævnt i kilde 1, at straffen af provokerende abort, det var ulovligt, for at det var før 1973. Hvis man fik en fri abort, så kunne man blive straffet i form af dødsstraf, strafarbejde i 8 år eller fængsel. Og der er gennem tid sket en kraftig ændring på, hvordan man opfatter abort. Det kommer også til udtryk i kilde 1. Et frugtsomt fruentier, der forudsager, at det fordriver et foster eller dræber det i moderens liv, skal straffes revet med straffearbejde indtil 8 år. Sådan lyder det fra straffeloven fra 1866. Her betragter man det som en fordrivelse af fosteret, men ikke et mord på fosteret. I 1930 så blev der ændret på denne opfattelse, og her ser det danske samfund det som mere som en alvorlig hændelse. Det blev opfattet som et mord på et andet individ, og en forbrydelse, som næsten er utilgiveligt. I 1973 ændrer opfattelsen af abort. Abort blev ikke længere set som en forbrydelse. Lovgivningen i 1930 bliver omtalt som svangerskabsabort. Det betyder, at abort er blevet mere acceptabel med tiden, fordi der ikke længere bliver straffet for at gøre handlingen og synet på abort også mere acceptabel. Ja, det var det, vi havde. Ja, og kilde 2, den hedder aborter i tal. Og den her kilde er en tredjehåndskilde, fordi den er forfatteren af den her kilde har brugt andres kilder til at kunne lave den. Altså den har taget en graf, som er taget fra en anden kilde. Og dermed så er kilden også en sekundær kilde, da kilden er fortalt fra en person, der ikke var tættest på begivenheden. Ja, og kilde 2 omhandler så aborter bare opgjort i tal. Og her kan man både se lovlige aborter og så ulovlige. Og det er så for tidsrummet 1940 til 1995. Og så den nederste linje i det diagram, hvad skal jeg sige? Her. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Ja, den nederste linje viser så antallet af legale aborter, og så på midterste linje, det er lidt uvist, altså hvor mange ulovlige aborter der har været, men man ved, at det mindste antal nok har været sådan på den linje der, og så det højeste antal ulovlige aborter, det er så den øverste. Så det er et sted mellem de der to, hvor ligesom,
mange antal ulovlige aborter, der har været. Så antallet af aborter i tidsperioden er altså ikke helt sådan pålideligt, men dem, der kan til, de så opgivet. Så, men fordi en provokeret abort kommer kun frem sådan i lyset, hvis en kvinde blev opdaget, eller hvis hun blev fundet død efter en abort, men hvis ellers, altså den illegale abort blev, altså det skal ikke ligesom planlagt, så vil der så ikke være nogen, der fandt ud af det. Så vil det forblive hemmelighed, og så vil der ikke nogen, der vil vide det, men og så har man heller ikke kunnet lave statistik over det. Ja, men det er så dem, der ligesom har kunnet lave statistik over. Så ja, men antallet af illegale aborter altså falder ud i tiden, det kan man jo se. Men det er også i takt med, at det ligesom, altså selve holdningen til abort, provokeret abort, det bliver ligesom mere og mere acceptabelt. Og derfor så burde, sådan, eller det kan man også se, det er sket, at så er antallet af ulovlige aborter ligesom faldet, og så er antallet af legale aborter så steget, fordi altså ja, nu er det ligesom flere lovlige aborter. Men så i 1973, så blev det ligesom lovligt igen, og derfor går de her 3 linjer altså sammen til en. Og så kan man se det er meget kraftigt. Og det er jo klart nok, fordi at så, altså nu er det ligesom lovligt, så er der mange flere, der gerne vil have det. Men så efter 75, så faldt den så, og det gør den fortsat. Men det er jo nok også fordi, at præventionen, altså det blev mere udbredt, så folk ligesom sådan ikke fik de her børn her, de så ikke gad have. Så ja. Ja, og så er kilde 3, den hedder ændringer med graviditet og abort i 1940'erne. Og kilde 3, det er en sekundær, altså ligesom kilde 1, en sekundær kilde, den er fortalt fra en person, der ikke var tættest på, men man kan også argumentere for en primær kilde, og det samme med, at det er en andenhåndskilde, men man kan også argumentere for en førstehåndskilde, det der er citeret. Ja, og kilde 3, det omhandler en anonym kvinde, som så fortæller om sine oplevelser vedrørende graviditet og abort i 1940'erne. Kvinden, hun er bekymret for deres økonomi og ansvar for endnu et barn og uvidstheden om krigen. Og det er derfor, at hun så vælger at få en abort. Hun arbejder på en fabrik, hvor snakken mellem pigerne går på, om at de er meget bange for at blive gravide, fordi at de så vil sætte sig selv i den fare, at de skal få en abort, og det var jo meget svært på det tidspunkt. Og så forklarer hun også lettelsen om, at hun har fået ikke tilladelse, men om hun har fundet en doktor, som vil give hende de her hormonindsprøjtninger, som så fremkalder en abort. Ja, og kilde 4, den hedder så interview med tilhængere af fri abort. Og kilde 4, det er en sekundær, altså det er ligesom kilde 1 og kilde 3, at man kan argumentere for både en sekundær og en primær kilde, og en andenhånds- og førstehåndskilde, men jeg tror ikke helt, vi har lært nok til at kunne skille mellem det. Ja. Den omhandler citater, som er taget fra en artikel, der hedder Mange uovervejede aborter, som var i Politikken ud fra en abortuge, der blev afholdt på Aalborg Universitet. Københavns Universitet i 1965. Ja, til fælles, der har de her unge mennesker, at mange af dem, de mener, at vi har for stor uvished omkring abort dengang, og at der var en, der udtaler sig, at det ikke er umuligt at forlade en ulovlig abort, så mange de handler i stress og får så foretaget de ulovlige aborter alligevel. Og en af dem udtaler, at han siger, der citeres, afgørelsen træffes under et psykisk pres. Ligegyldigt hvilken beslutning der tages, er problemet ikke forbi. Ja, og så sådan en diskussion og vurdering på det her abortforløb, så kan man sige, at aborten den har udviklet sig en del, fordi det er jo gået fra at være ulovligt til nu at være lovligt. Og det er så sket over en masse små steps og sådan noget. Og ja, kvinderne de har jo været igennem nogle frygtelige ting for at få taget en abort, eller få lavet en abort, når det har været ulovligt, som for eksempel at få sprøjtet varme væsker op i underlivet og alt muligt, ja. Men ja, ulovligheden den har simpelthen ikke været en hindring for de her aborter. Og abort har udviklet sig, som vi også nævnte i redegørelsen, så har den været undervejs i mange år, som sagt, ja. Der kan man jo også lige sige, at holdningen på abort har også udviklet sig. Ja, nej, det er jo de ting, du skal bare køre ind. Og de normer, som kvinder, der har sådan blevet oplært
Altså sådan, normerne, de har jo også ændret sig gennem de her år. Så tiden har også spillet en vigtig rolle i sådan en ændring på kvinderne og på aborterne. Og ja, det var vist det, vi havde. Ja. Tak for det. Tak for din tid. Ej, det var ikke.